Hej, Dorte. Nu synger de for os herude. Jeg sover i den side der, hvor der er krøller i hovedpuden. Jeg sidder og arbejder lidt en gang imellem. Nu går jeg lige, undskyld, nu går jeg lige udenfor. Derover ligger Spanien. Jeg kan heldigvis lukke lyden ude, og det er ikke ret tit, de gør det her. Det er anden gang, jeg hører det. Nu er den færdig. Om morgenen, så kører jeg ud her. Den vej ud. Op ad bakken. Hen over bakken. 60 km. Det er lidt for langt, men sådan er det. Mwah. Elsker dig.